Hej, jeg hedder Mathilde, og jeg er med i Ultra Stenskud. Her kan du lære, hvordan vi laver vores seje busstand, som vi plejer at lave, når vi kører langt i bus. Hejer rundt, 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 gennem hele byen. Okay, det allerførste, man skal gøre, det er, at man sådan skal række sin højre hånd op i vejret. Og så tager man den venstre op bagefter, så den siger julene. Og så siger den julene på bussen. Og så siger den drejer rundt, så laver man rullepølsen, hvor man bare drejer hænderne rundt sådan. Og så siger den julene på bussen igen. Og så gør man sådan her. Altså ligesom der er nogen, der er lidt skøre. Så gør man sådan her på bussen, drejer rundt, rundt, rundt. Og så siger den julene. Og så på bussen. Så tror jeg, alle kender dab. Så siger man på bussen, så dabber man. Og så til allersidst, så siger man gennem, så laver man sådan en bølge. Som ligesom sådan en havet, så laver man sådan en bølge med armen. Jeg går op og ned. Og så tager man hænderne op begge to gennem hele. Og så siger den byen, så tager man sådan hænderne op til sådan en jazzhane. Så tager man den bare op gennem. Så det er sådan, vi laver den.